Altså alle sammen, velkommen tilbage til Her med Kim. Det er det fjerde sidste afsnit, har jeg regnet ud. Dagen i dag, det er den 10. september, og vi skal alle på genbrugspladsen, som jeg snakkede om sidste gang. Og udover det, så tænker jeg lidt, at det er ikke fordi, det er særlig stort, men det er faktisk lidt vigtigt. Sådan. Vi kommer lige til at kigge lidt på tagrenderne, fordi nu er vi kommet ind i... der hvor det begynder at blive efterår, der hvor det begynder at regne. De har allerede truet med skybrud op til flere gange i løbet af september, selvom vi kun er 10 dage ind. Men det ved jeg jo nok, ikke, om der så er kommet noget. Men i hvert fald, kig lidt på tagrenderne. Og så tænker jeg sådan set egentlig, det er fordi, at vi skal ikke bare på genbrugspladsen. Vi skal også have gjort træneren klar til det. Og det tænker jeg umiddelbart, lige vi starter med. Så skal vi lige spænde sådan noget ræb over, og så skal vi lige have fejret det sidste op og sådan nogle ting. Så det starter vi med, og så kigger vi på tagrenderne bagefter. Det er ikke fordi, det er vildt meget, men det kommer det så til at blive på det i nogle af de sidste videoer, fordi en af dem, der skal i hvert fald have flyttet nogle træer. Og fælde dem. Det har indhentet mig lige lidt for hurtigt, synes jeg. Men jeg har sagt det, og vi kommer til at gøre det, fordi det er det, der er det bedste for de andre, for de små træer. Så ja. Lad os rulle introen, og så ses vi bare nede i garagen. Så er den sat ned, og ganske rigtigt, så er det jo sunket en del, og det er begyndt at blive sådan noget grødagtigt noget. Så det er jo lige præcis sket, som jeg lige havde planlagt. Men vi skal have den ud herindefra, og så skal jeg lige tage en vurdering af, om tingene stadigvæk er så løse, at vi kører med, vi skal have en præsending op over, eller om vi bare satser, og så... Det ved jeg godt, det må man egentlig ikke, men bare køre sådan der. Hvad i alverden? Er der knækket noget? Er det ikke noget fra... det skal vi lige have set på. Jeg skal i hvert fald lige have fundet nummerpladen frem, for det der er ikke godt. Men ja, jeg kører... Gør lige traileren herud. Så kom den ud. Jeg ved ikke, hvor meget I kunne se, fordi jeg kunne lige pludselig mærke, at solen kom. Men jeg har været om at rykke lidt heromme. Nu kan man se nummerpladen, og man kan også se, der røg faktisk noget mere af. Den er flækket, den her. Øv. Så er vi jo næsten nødt til at få købt sådan nogle nye nogle. Det var nogle... Jeg satte jo en på der, og jeg satte en på derovre. Og det var noget... fordi der sidder ikke nogen... trekanter på eller flexer på dengang, at vi fik traileren over fra min bedstemor bedstefar, så det var noget, jeg har sat på. Men det kan man gå ind og se, jeg kan ikke huske, hvilken sæson det var i. Men der ligger i hvert fald noget her. Jeg kunne selvfølgelig også prøve at lime det, men det ved jeg ikke, om det er... om det er noget, der kommer noget godt ud af, men det kan vi da lige prøve at overveje. Det bliver i hvert fald ikke lige i dag, kan man så sige, fordi jeg har ikke noget, der kan gøre det. Jeg fejrer lige det sidste op herinde, og så tænker jeg faktisk bare, at vi satser, og så putter noget ræb på, fordi at, det der det ligger rimelig kompakt. Jeg har flyttet noget af det, men det ligger rimelig kompakt, så jeg tror bare, måske bare ræbet kan gøre det. Og så i øvrigt, nu sagde jeg, at man kunne finde det der i en anden sæson. Det kan man også godt, fordi alle sæsonerne i Her med Kim, de ligger jo derinde, og der er mange guldklip. Mejlby 1246, som jeg har nævnt i nogle af mine farmingsonator-videoer, han er jo, det var faktisk racerens skyld, fordi at jeg kom til at nævne noget for raceren, og så fandt så Mejlby 1246 se, og nu har han så lavet et klip. Så når han livestreamer en gang imellem, det gør han søndag og nogle gange tirsdag. Og så ved jeg faktisk ikke engang, fordi han spiller også nogle gange Eurotalk om fredag aften, men der ved jeg ikke, om han gør det, fordi der er jeg ikke så tit inde, fordi at, jeg har sådan relativt travlt med at optage mine egne videoer om fredagen.
Så derfor så ikke, men han har i hvert fald fundet et klip, som han har klippet ud, som han viser en gang imellem, hvor jeg får et bræt i panden og står med en bule, og det er fra hvad var det, vi mener, var det fra sæson 4 eller sådan noget. Så der er rigtig mange gode klip, og det er nok et af de bedste, jeg nogensinde har været med til. Men ja, jeg finder kosten lige for farvet, og så får lagt det derop, og så tænker jeg, at så går vi op og kigger på nogle tagrender. Sådan, så fik den, som han lige skudte en strik på, og der blev fejt herinde, hvor vi, det kan godt være, at vi skal bruge et af de sidste afsnit på lige at fylde den op. Der var blandt andet alt det, der vi ikke har været inde med, så det kan vi godt begynde at fylde lidt i. Ej, jeg skal nok lige. Inden jeg lige viser det her, så skal vi lige advare mod, at hvis man ikke kan lide edderkopper, så skal man lige kigge væk, for det ved jeg, der er nogen, der ikke kan. Jeg vil lige vise jer den her. Der sidder en korsedderkopsfætter. Der må du sådan set godt blive siddende, indtil vi skal til at bruge det her. Så skal vi lige se, fordi herovre der er der faktisk en kasse med alt mit, alle mine gamle actionfigurer og sådan noget. Var det noget, I kunne tænke jer at se en video med i vintersæsonen? Så skriv lige en kommentar med det i kommentarfeltet. Og med vintersæsonen mener jeg selvfølgelig, når jeg ikke lige optager her med Kim. Men ja, så er den klar. Så kan vi gå op og kigge på nogle tagrender. Jeg tænker i hvert fald, at den her tagrende kan vi godt tage lidt af, fordi der har lagt sig nogle ting her blandt andet. Så dernede. Den der. Den ved jeg, der er gennemløb i. Til gengæld, så skal vi lige prøve at se, om vi kan sikre os, at der ikke er noget, der er sådan ligesom dækker ned i bunden. Fordi det har jeg nemlig lagt mærke til et par gange, at der er. Det skal vi lige have tjekket om. Om det ligesom er blevet skyllet op, eller hvad det er. Og så er der den her. Den skal lige tjekkes. Og jeg kommer lige til at stille kameraet op, eller række kameraet op lige om lidt, fordi så kan. Så kan vi grine lidt af mig, fordi jeg tror ikke, der er noget deroppe. Jeg har ligesom prøvet at have fingeren derop, eller hånden deroppe, og ligesom at køre hen. Jeg tror ikke, der er særlig meget, men nu kører vi nu stikker vi kameraet op. Og så får I svaret på, hvordan det ser ud op, mens at jeg jo lige må vente til, at jeg skal ind og redigere den her video, hvor jeg rent faktisk sidder og ser de optagelser, I kommer til at se lige nu. Jeg kan ikke lade være, jeg stikker lige grafen derop, og så kører vi lige hele vejen hen, og så ser jeg, om der vi kan finde noget. Jo, der var godt nok. Nå, der er måske. Ja, måske, det var der.
der er det jo så lige meget, kan man så sige. Det virker i hvert fald ikke til, at der er noget over hullet. Så det er jo ganske fint. Videre til den næste del. Og den næste del, det er jo den her. Her kan vi i hvert fald se, der er noget. Jeg kan også se, der er noget længere nede. Jeg burde faktisk selv bruge handsker på den her lande. Nu gør vi det også lige med den her. Der er meget. Jeg har lige hentet noget vand, så må vi lige se, hvordan det overledes. Om der er gennemløb, eller hvad der er. Det er der. Det løber bare ikke særlig meget lige på, men det er... Det var, at der var en eller anden klovn, der kom til at bakke over det med hans trailer. Det klovn med hans trailer. Så det må vi lige tage med. Kunne jeg jo se, om vi kan finde sådan en ny rør. Må det ikke være sådan en rør, så ligger det sted. Nu skal vi i hvert fald lige... Ja, vi starter lige med at fjerne noget udkrudt, og så skal jeg lige have hånden ned i det her, fordi jeg går ud... Altså, der er gennemløb her, det ved jeg. Så... Så kan vi vist se noget. Prøv at rydde den her op, og så ser vi. Det er ganske. Ja. Hvordan? Jeg skal lige se, om jeg kan finde det rør, jeg har brugt før. Det kunne jeg ikke, men jeg kunne finde en anden rør. Må ikke det kan bruges? Hvor meget det lige hjælper, det ved jeg så ikke. Ja. Vi prøver at gøre det eneste rigtige, der er at gøre. Nej, det bliver ikke bedre lige nu. Jeg tror, jeg skal have højtryksrenseren på, men problemet er, at højtryksrenseren kan ikke... Jo, det kan den godt, men det bliver noget magtværk at skulle have den til noget helt herom. Men det kan vi selvfølgelig arbejde på. Men i hvert fald... Nu bliver det her... Lidt en størrelsesnak. Men, fra at være lukket sådan, så der var sådan et stykke der fra toppen af kanten her så ned til til hvor der lå skidt og snavs, så er der kommet sådan et stykke her nu,
Og det tænker jeg alligevel, det hjælper også en del. Så. Så har vi klaret den del. Jeg har faktisk lige fundet på den sidste ting. Vi kan lige, vi kan lige give pausen noget, noget vand. Så fik Pau noget vand der, så det er dejligt. Og jeg er næsten blevet færdig med at ud og op. Så det var egentlig ganske fint. Og nu går turen jo så ind til, ind til genbrugspladsen. Men der kan jeg alligevel ikke komme til at filme noget til jer, så jeg gør noget på en, jeg godt tænker på en lidt anderledes måde, for jeg tænker stadigvæk, turen der ind til genbrugspladsen kan I godt få lov til at få. Men i stedet for at skal lave en afslutning, mens jeg sidder i bilen, så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, at I så med næste gang, jeg har en video på kanalen. Det er faktisk, hvis alt går som planlagt, allerede i morgen, for der kommer der jo græskar-skæringsvideo. Men den kommer jeg først, at jeg skal filme om et godt stykke tid, fra hvornår jeg filmer den her. Så kommer der fangsel til weekenden, det er stadigvæk. Somerset Farm om lørdagen og Silunka om søndagen. Er det det sidste afsnit af Silunka? Det tror jeg faktisk, det er. Måske. Fordi så går vi jo snart over i Farming Simulator 25. På mandag, der kommer der Jotalk Simulator 2, og så vender jeg tilbage med her med Kim igen på onsdag. Så der må jeg have det med tid. Ganske fantastisk. Hej hej. Men nyd lige timelapsen derinde.